Rolig pianomusik begynder svært forsigtigt. Velkommen. Velkommen til denne stille natten. Dette er en tid, som ikke kræver noget af dig. Du trænger ikke at præstere. Du trænger ikke at forklare. Du trænger ikke at bære dagens byrder længere. Bare hvil. Lad kroppen synke dybere ned i sengen. Kend, hvordan madrassen bærer dig. Hvordan puden støtter hovedet dit. Hvordan dynen omslutter dig med varme. Træk pusten sagte ind. Hold pusten et lille øjeblik. Og pust roligt ud. Igen. Pust ind. Og pust ud. For hvert åndedrag slipper kroppen lidt mere. For hvert ord bliver tankene roligere. For hvert øjeblik bliver hjertet lettere. Denne natten er en gave. En gave fra Gud. En mulighed til at ålægge fra se alt, som har været tungt. Alt, som har gjort dig urolig. Alt, som har taget opmærksomheden din. Bibelen minder os om, at Herren aldrig sover. Mens verden hviler, våger han. Mens øjnene dine lukkes, holder han vagt. Mens kroppen finder hvile, arbejder hans kærlighed fortsat. Derfor kan du hvile. Du er ikke alene. Du har aldrig været alene. Gud er nær. Selv i stilheden. Selv i mørket. Selv når ingen ord bliver sagt. Kanskje denne dagen har været fyldt med glæde. Kanskje den har været vanskelig. Kanskje hjertet dit bærer spørgsmål. Kanskje du kender på uro. Eller kanskje du bare er sliten. Uanset hvordan du har det, er du velkommen ind i Herrens fred. Lad skuldrene synke. Slap af i nakken. Lad panden blive myg. Lad øjnene hvile. Lad hænderne falde naturligt. Lad brystet bevæge sig roligt med pusten. Du trænger ikke kontrollere morgendagen. Gud er allerede der. Du trænger ikke frygte natten. Han er lyset, som aldrig slukner. Tænk dig, at du står ved en stille indsø. Luften er frisk. Natten er klar. Månen spejler sig i vandet. Ingen bølger. Ingen vind. Bare fred. Langt borte høres en svag bæk. Stjernene lyser stille over dig. Skaberværket hviler. Og du får hvile sammen med det. Træk pusten dybt ind. Pust sagte ud. Lad hvert åndedrag blive en bøn. Ikke med mange ord. Bare med tillid. Bare med fred. Når kan du lægge alle bekymringer foran Herren. Bekymringer for familien. For fremtiden. For økonomien. For helsen. For mennesker du elsker. For ting du ikke kan kontrollere. Han beder dig ikke bære dem alene. Jesus siger, kom til mig, alle dere som stræver og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Lad disse ordene få synke dybt ned i hjertet. Hvile. Virkelig hvile. Ikke bare for kroppen, men for sjælen. Forestil dig, at Jesus sitter ved siden af dig. Han siger ingenting først. Han lader stilheden tale. Hans nærvær fylder rummet. Du kender ingen frygt. Ingen uro. Bare kærlighed. Han ser på dig med et blik fuldt af noget. Et blik, som kender alt. Alt du har været gennem. Alt du har båret. Alt du har forsøgt at skjule. Likkevel elsker han dig fuldkomment. Lad hjertet tage imod denne kærligheden. Du trænger ikke gøre dig fortjent til den. Den er allerede givet. Pust roligt. Ind. Ud. Ind. Ud. Snart skal vi lytte til nogle af de vakreste ordene, som nogen gang er skrevet. Ord, som har givet håb gennem tusindvis af år. Ord, som har båret mennesker gennem sorg. Gennem frygt. Gennem ensomhed. Gennem mørke nætter. Lad ikke tankene skynde sig. Det er ingen hast. Natten er lang. Gud har altid. Og i kvæld har han også tid til dig. Når vi nu begynder at læse salmenes bog, lad hvert ord blive som stille regn over hjertet. Ikke prøv at huske alt. Ikke prøv at analysere. Bare lyt. Bare pust. Bare hvil. Lad Guds ord gøre det bare Guds ord kan gøre. Skabe fred. Skabe håb. Skabe hvile. Træk pusten en gang til. Pust roligt ud. Og lad os nu gå ind i den første salmen.
Den salmen, som har givet millioner af mennesker trøst gennem generationer. Salme 23. Herren er min hyrde. Myg overgang med piano før kapitel 2 begynder. Det rolige pianoet fortsætter. En svag lyd af stille vand kan høres langt i baggrunden. Lad os nu hvile i ordene fra en af Bibelens mest elskede salmer. Gennem århundreder har disse ordene givet fred til slidne hjerter. De har givet håb til den, som sørger, styrke til den, som er red, og hvile til den, som længter efter ro. I kvæld trænger du ikke gøre noget andet end at lytte. Lad hvert ord synke stille ind, som regndråber over tør jord. Træk pusten roligt ind, og pust langsomt ud. Herren er min hyrde. Disse få ordene rummer en uendelig tryghed. En hyrde kender hver eneste sag. Han kender stiene. Han kender farerne. Han går foran. Han leder. Han beskytter. Og vigtigst af alt, han forlader aldrig flokken. Slik er Herren. Han kender dig ved navn. Han kender historien din. Han kender glædene dine. Han kender sorgen, du kanskje bære alene. Og likevel går han foran dig. Steg for steg. Dag efter dag. Du mangler ingenting, som Gud ved, at du virkelig trænger. Hans kærlighed er nok. Hans nåde er nok. Hans nærvær er nok. Lad hjertet hvile i denne sandheden. Forestil dig en grøn eng. Mygt græs. Morgenlys. En svag bris. Alt er stille. Ingen uro. Ingen frygt. Bare fred. Hyrden leder dig dit. Ikke fordi du fandt vejen selv, men fordi han elsker dig. Der på engen kan du hvile. Du trænger ikke længere at være på vagt. Ingen foretruer. Ingen bekymring af jogget dig. Bare tryghed. Pust roligt. Ind. Ud. Du hører lyden af vand. Ikke en brusende elv. Ikke storm. Men stille vand. Rolig. Klart. Fredfuldt. Gud leder dig altid mod fred. Ikke mod uro. Ikke mod frygt. Ikke mod kaos. Hans stemme er altid mild. Altid rolig. Altid fuld af kærlighed. Kanskje du har løbet længe. Kanskje livet har været travlt. Kanskje tankene aldrig helt har fået hvile. Men akkurat nu kan du stoppe. For hyrden har fundet et sted, hvor sjælen kan puste. Han genopretter din sjæl. Ikke bare når livet er enkelt, men også når hjertet er slitent. Når kroppen er træt. Når håbet føles svagt. Gud ved, hvordan et menneskehjerte lejes. Ikke altid raskt. Ikke altid slik vi forventer. Men altid med kærlighed. Lad skuldrene blive lidt tyngre. Lad pusten blive endnu roligere. Lad kroppen synke dybere ned. Kend, at du ikke trænger at bære verden i kvæld. Gud bærer den allerede. Han leder dig på gode stier. Selv når du ikke kan se hele vejen. Selv når mørket skjuler det, som ligger foran. Han ser. Og det er nok. Nogle gange går stien gennem grønne enger. Andre gange gennem mørke daler. Begge deler er en del af rejsen. Men hyrden forlader aldrig savne sine. Kanskje du kender dig igen. Kanskje du har gått gennem en mørk dal. En tid med sorg. En tid med usikkerhed. En tid, hvor spørgsmålene var flere end svarene. Selv der var Gud hos dig. Og selv om du ikke altid kunne kende ham, slap han aldrig hånden din. Derfor trænger du ikke frygte. Ikke denne natten. Ikke morgendagen. Ikke det ukendte. For Gud går foran. Han går ved siden af dig. Og han går bag dig. Du er omsluttet af hans nærvær. Hans stav beskytter. Hans hånd leder. Hans kærlighed bærer. Træk pusten dybt ind. Pust roligt ud. Forestil dig, at Jesus går ved siden af dig langs vandkanten. Han siger svært lite. Ordene er næsten unødvendige. Hans nærvær alene fylder hjertet med fred. Månen spejler sig i vandet. Stjernene lyser over der. Alt virker stille. Alt virker trygt. Han ser på dig. Smiler. Og du ved, helt uden ord,
at du er elsket. Du trænger ikke bevise noget. Du trænger ikke være perfekt. Du trænger bare at være hans. Selv når verden forandrer sig, forbliver Herren den samme. Hans godhed tager aldrig slut. Hans trofasthed varer fra slægt til slægt. Hans kærlighed svigter aldrig. Lad disse ordene blive som et mygtæppe rundt hjertet. Du er tryg. Du er bevaret. Du er kendt. Du er elsket. Godhed og nåde følger dig. Ikke bare på de gode dage. Også når livet gør vondt. Gud går aldrig fra dig. Hans nåde går foran dig. Hans kærlighed omgiver dig. Hans fred hviler over dig. Og en dag skal al uro tage slut. Al frygt. Alle tårer. Al smerte. Der skal du være hjemme hos Herren. For altid. I fuldkommen fred. Men allerede nå kan hjertet dit hvile i denne visheden. Du tilhører ham. Og ingen kan rive dig ud af hans hånd. Træk pusten ind en sidste gang. Pust roligt ud. Lad stilheden fylde rummet. Lad kroppen blive tung. Lad øjelokkene hvile. Lad hjertet finde fred. Herren er din hyrde. I nat. I morgen. Og alle dagene, som kommer. Lang pause på omtrent 20 sekunder, mens kun pianoet spiller. Når fortsætter vi roligt ind i salme 19, hvor vi skal hvile under den højeste værn. Cirka 20:00 til 35:00. Pianoet fortsætter. En svag vind gennem træerne kan høres i baggrunden. Lange pauser mellem sætningene. Lad kroppen synke endnu dybere ned i hvilen. Du trænger ikke åbne øjnene. Du trænger ikke gøre noget. Bare lad pusten fortsætte sin rolige rytme. Ind. Ud. Ind. Ud. Gennem alle tider har mennesker fundet trøst i disse ordene. Ord, som minder os om, at vi aldrig står alene. At det findes et sted, hvor hjertet kan finde ly. Et sted, hvor frygten mister sin kraft. Et sted, hvor Guds kærlighed omslutter os. Den, som søger ly hos den højeste, får hvile i skyggen af hans nærvær. Ikke bare for et øjeblik, men dag efter dag. Og også denne natten. Forestil dig et stort fjeld. Stærkt. Uforanderligt. Det har stået der gennem stormer. Gennem regn. Gennem vind. Gennem lange vintre. Like urokkelig står Gud. Hans trofasthed forandrer sig aldrig. Ved foden af fjeldet findes et stille sted. Et sted fyldt af fred. Der er du nøj. Du sitter i tryghed. Ikke fordi livet altid er let, men fordi Herren er nær. Træk pusten langsomt ind. Pust roligt ud. Kend, hvordan hjertet slår lidt langsommere. Hvordan skuldrene slipper det sidste af dagens spænding. Hvordan tankene bliver stille. Gud er din tilflugt. Et hjem for den slitne. Et ly for den, som er rede. Et hvilested for den, som længter efter fred. Hans kærlighed omgiver dig som varme vinger. Milde, stærke, beskyttende. Du er ikke forladt. Du er ikke glemt. Du er holdt fast af en kærlighed, som aldrig svigter. Kanskje det findes ting, du ikke kan kontrollere. Kanskje morgendagen virker usikker. Kanskje spørgsmålene er mange. Men Gud kender allerede vejen videre. Han ser det, du ikke kan se. Han ved det, du endnu ikke ved. Og han leder dig med visdom. Derfor kan hjertet få hvile. Natten trænger ikke være fyldt af uro. Den kan blive fyldt af tillid. Lad disse ordene blive som et stille ekko i sjælen. Gud er min tryghed. Gud er mit værn. Gud er nær. Ingen mørk nat er mørkere end hans lys. Ingen storm er stærkere end hans fred. Ingen frygt er større end hans kærlighed. Forestil dig, at du går gennem en skov. Måneskinnet falder mygt mellem træerne. Luften er kølig. Alt er stille. Du hører bare dine egne rolige skridt. Og ved siden af dig går Jesus. Han går uden hastværk. Hvert steg er rolig, trygt, fredfuldt.
Du kender, at du ikke trænger at være reddet. For han er der. Hele vejen. Selv når natten virker mørk. Selv når vejen virker ukendt. Hans nærvær forlader dig aldrig. Bibelen fortæller os, at Herren sender sine engler. Ikke for at skabe frygt, men for at vogte. For at beskytte. For at minde os om, at himlen aldrig er langt borte. Forestil dig et mørkt lys rundt sengen din. Et varmt lys. Ikke stærkt. Ikke blændende. Bare fredfuldt. Som et stille udtryk for Guds omsorg. Ingen uro for plads her. Ingen frygt for at blive værende. Bare fred. Bare hvile. Bare Guds nærvær. Træk pusten ind. Pust ud. Igen. Ind. Ud. Hvis tankene begynder at vandre, lad dem flytte forbi som skyer over himlen. Du trænger ikke følge dem. Du trænger ikke kæmpe mod dem. Bare vend tilbage til pusten. Til stilheden. Til vidsheden om, at Herren holder dig. Gud siger, jeg er med dig. Ikke bare når solen skinner, men også i nattens stille timer. Ikke bare når du føler dig stærk, men også når du er slitten. Ikke bare når du har svar, men også når du stiller spørgsmål. Hans kærlighed er trofast. Hans løfter står fast. Hans fred varer gennem natten. Kanskje du kender hjertet blive lettere nu. Kanskje pusten er roligere. Kanskje kroppen allerede begynder at glide ind i søvnen. Det er godt. Du kan lade søvnen komme. Du trænger ikke holde dig vågen. Ordene vil fortsætte at være hos dig. Som en stille bøn. Som en mild vuggesang. Som en tryg hånd. Lad øjelokkene blive tyngre. Lad tankene blive langsommere. Lad kroppen hvile helt. Du er tryg. Du er elsket. Du er bevaret. Og Herren våger. Mens du sover. Mens du hviler. Mens natten bliver dybere. Hans fred forlader dig aldrig. Lang meditativ pause på omtrent 30 sekunder. Kun piano og en svag lyd af vand. Lad stilheden tale. Lad hjertet hvile. Og når du er klar, går vi roligt videre til den næste salmen. En salme, som minder os om, at vor hjælp altid kommer fra Herren. Salme 120. Salme 120. Hjælpen kommer fra Herren. Cirka 35:00 til 47:00. Pianoet fortsætter svært lavt. I baggrunden høres en svag fjeldbæk og en myg natbris. Natten har blivet dybere. Stilheden omkring dig er myg. Kroppen din har begyndt at give helt slip. Hvert åndedrag bliver roligere end det forrige. Træk pusten sagte ind. Hold et lille øjeblik. Og pust roligt ud. Lad brystet synke. Lad skuldrene hvile. Lad ansigtet blive helt afslappet. Nå, lad vi hjertet hvile i en af de vakreste salmene. En salme om tryghed. En salme om håb. En salme, som minder os om, at vi aldrig går alene. Forestil dig, at du står højt oppe på en fjeldsti. Det er nat. Luften er frisk. Månen lyser over de høje toppene. Alt omkring dig virker stille. Fredfuldt. Evig. Du løfter blikket mod fjellene. Store. Majestætiske. Ubevægelige. De har stået der længe før dig. Og de vil stå der længe efter. Likevel er ikke hjælpen din i fjellene. Ikke i styrken din. Ikke i menneskers ord. Ikke i dine egne planer. Din hjælp kommer fra Herren. Han som skabte himlen. Han som skabte jorden. Han som kaldte stjernene ved navn. Den samme Gud kender også dit navn. Han kender hjertet dit. Han kender tankene dine. Han kender det, du aldrig har fortalt nogen. Og likevel elsker han dig. Fuldkomment. Pust roligt ind. Pust sagte ud. Det er godt at vide, at Gud aldrig bliver træt. Vi mennesker trænger søvn. Vi trænger hvile. Men Herren våger altid. Hans øjne lukker sig aldrig. Hans kærlighed tager aldrig pause. Hans omsorg ophører aldrig. Mens du snart sovner,
fortsætter Gud at passe på dig. Kanskje du har kænt på ensomhed. Kanskje du nogle gange har følt, at ingen virkelig ser dig. Men Herren ser dig. Akkurat nu. I dette øjeblikket. Han ser ikke bare, hvem du er. Han ser også, hvem du skal blive. Han kender alle dagene dine. Alle drømmene dine. Alle bønnene dine. Også de bønnene, du aldrig fandt ord for. Det findes ingenting ved dig, som overrasker Gud. Og det findes ingenting, som kan få ham til at slutte og elske dig. Lad disse tankerne synke dybt ned i hjertet. Du er kendt. Du er elsket. Du er bevaret. Forestil dig nu, at du fortsætter at gå langs fjeldstien. Men du går ikke alene. Jesus går ved siden af dig. Hans skridt er rolige. Hans pust er stille. Hans nærvær fylder hele landskabet med fred. Der stopper ved en lille højde. Derfra kan der se ud over dalen. En rolig elv slynger sig mellem træerne. Små lys skimtes langt borte. Alt virker fredfuldt. Jesus lægger hånden forsigtigt på skulderen din. Ikke for ås i mange ord, men for at minde dig om en sandhed. Jeg er her. Den ene sætningen er nok. Jeg er her. Når du er glad. Når du er slitten. Når du er red. Når du hviler. Jeg er her. Lad hjertet gentage ordene. Stille. Som en bøn. Han er her. Han går foran dig. Når vejen virker ukendt. Han går ved siden af dig. Når du trænger styrke. Han går bag dig. Når du føler dig svag. Du er omsluttet af hans nærvær. På alle kanter. Bibelen fortæller os, at Herren vogter din udgang og din indgang. Fra nu og til evig tid. For en vakker tanke. Ikke bare i morgen. Ikke bare næste uge. Men gennem hele livet. Og videre ind i evigheden. Du trænger derfor ikke frygte det, som kommer. For Herren er allerede der. Træk pusten ind. Pust roligt ud. Kend, hvordan kroppen bliver tyngre. Hvordan øjelokkene hviler. Hvordan tankene bliver færre. Hvis en bekymring forsøger at komme tilbage, lag den forsigtigt i Herrens hænder. Ikke kæmp mod den. Bare giv slip. Han bærer det, du ikke kan bære. Han ved det, du ikke ved. Han ser det, du ikke ser. Og han leder dig med kærlighed. Natten bliver stillere. Pianoet spiller mygt. Vinden har næsten stilnet. Bare pusten din fylder rummet. I dag ind. Ud. Ind. Ud. Lad disse ordene blive de sidste tankerne, før søvnen kommer. Herren vogter mig. Jeg er tryg. Gud er nær. Hans kærlighed svigter aldrig. Lad ordene flytte sagte gennem hjertet. Igen. Og igen. Uden hastværk. Du trænger ikke holde dig vågen. Du kan lade søvnen komme. Herren fortsætter at våge. Han beskytter. Han leder. Han elsker. Og mens natten fortsætter, går vi stille videre. Til en salme, som har givet styrke til mennesker gennem generationer. Salme, som minder os om, at Gud er vor faste tilflugt. Selv når hele verden rister. Salme 46. Myg overgang. Pianoet fortsætter alene i omtrent 20 sekunder, før næste kapitel begynder. Cirka 47:00 til 58:00. Det rolige pianoet fortsætter. Lyden af en svag elv og en myg natbris fylder baggrunden. Tempoet er endnu langsommere end tidligere. Lad natten omslutte dig helt og fuldt. Du trænger ikke længere at holde fast i dagens tanker. Lad dem glide stille bort, som blade, som flytter over et roligt vand. Træk pusten dybt ind. Hold et lille øjeblik. Og pust langsomt ud. Igen. Ind. Og ud. Hver eneste udpust fører dig dybere ind i hvilen. Hver eneste indpust minder dig om, at Gud er nær. Nu lader vi hjertet hvile ved ordene fra salme 46. En salme, som har givet styrke til mennesker gennem århundreder.
En salme, som minder os om, at selv når verden virker urolig, forbliver Gud urokkelig. Forestil dig et højt fjeld. Massivt. Stærkt. Stille. Gennem utallige stormer har det stået fast. Regnet har faldt. Vinden har blåst. Snøen har lagt sag. Og solen har stadig igen. Likevel står fjeldet der. Ubevægelig. Slik er Gud. Han forandrer sig ikke. Hans kærlighed vakler ikke. Hans løfter svigter ikke. Hans fred tager aldrig slut. Bibelen fortæller os, at Herren er vor tilflugt. Et sted, hvor hjertet kan hvile. Et sted, hvor frygten mister sit greb. Et sted, hvor sjælen kan puste frit. Du trænger ikke være stærk akkurat nøj. Du trænger ikke have alle svarene. Du trænger bare at være her, i Guds nærvær. Kanske livet nogle gange føles som en storm. Kanske bølgerne virker høje. Kanske vinden har været hardt. Men midt i alt står Herren fast. Han holder dig, selv når du føler dig svag. Han bærer dig, selv når du ikke længere har kræfter. Han leder dig, selv når vejen virker uklar. Træk pusten roligt ind. Pust langsomt ud. Forestil dig nøje, at du står ved bredden af en rolig elv. Vandet bevæger sig stille. Månen spejler sig i overfladen. Ingen hast. Ingen uro. Bare en fred, som fylder hele landskabet. Den samme freden ønsker Gud at lægge i hjertet dit. Ikke en fred, som afhænger af omstændighederne, men en fred, som kommer fra hans nærvær. Selvom verden omkring dig forandrer sig, forbliver Herren den samme. Hans kærlighed er den samme. Hans nåde er den samme. Hans omsorg er den samme. Derfor siger salmen, Gud er vores styrke. Ikke bare når vi føler os modige, men også når vi er slidne, når tårerne kommer, når ordene ikke strækker til, når hjertet længter et at hvile. Gud er der. Stille. Trofast. Tålmodig. Pust ind. Pust ud. Lad kroppen blive endda tyngre. Lad armene hvile. Lad benene slappe helt af. Lad ansigtet være mygt. Lad øjnene få hvile i mørket. Forestil dig, at Jesus sidder ved elvebredden. Han ser ud over vandet. Du sætter dig ved siden af ham. Ingen af dere trænger ås endnu. Stilheden er nok. Hans nærvær er nok. Efter en stund vender han sig mod dig. Med en rolig stemme siger han, vær stille. Ikke fordi han ønsker at tie dig, men fordi han ønsker at give dig fred. Vær stille. Lad hjertet høre de ordene. Vær stille. Lad tankene falde til ro og vidt, at Herren er Gud. Han har kontrol, når du ikke har det. Han ser, når du ikke ser. Han leder, når du ikke ved, hvilken vej du skal gå. Lad denne sandheden blive som et varmt lys i hjertet. Gud er større end bekymringerne dine. Gud er større end frygten din. Gud er større end alt du bærer på. Derfor kan du hvile. Kanske søvnen allerede begynder at komme. Hvis den gør det, er det godt. Du trænger ikke kæmpe imod. Bare lad kroppen følge den rolige rytmen. Ind. Ud. Ind. Ud. Pianoet spiller stille. Elven flytter roligt. Natten omslutter dig. Og Herren våger. Hans kærlighed slipper aldrig taket. Hans fred bliver hos dig. Gennem denne natten. Gennem morgendagen. Gennem hele livet. Lad disse sidste ordene synke dybt ind i hjertet. Gud er min tilflugt. Gud er min styrke. Jeg er tryg hos ham. Jeg hviler i hans fred. Lang stilhed. Kun piano og den svage lyden og vand i omtrent 30 sekunder. Når hjertet nu har fundet endnu dybere hvile, skal vi vandre videre ind i næste salme. En salme, som minder os om, at Herren er vort lys, vor frelse og vort håb, selv i de mørkeste nættene. Salme 27.
Cirka 5:00 til 1:00. Det rolige pianoet fortsætter. En svag lyd af nattens vind bevæger sig forsigtigt mellem høje træer. Lange pauser mellem sætningene. Natten har blivet endnu stillere. Kanskje kroppen din allerede føles tung. Kanskje tankene dine har begyndt at glide sagte bort. Det er godt. Du trænger ikke kæmpe mod søvnen. Du kan lade den komme. Træk pusten roligt ind. Pust sagte ud. Ind. Ud. Lad hvert åndedrag blive langsommere. Dybere. Fredfuldt. Vi vender nu hjertet mod en salme, som har givet mod til utallige mennesker. Ikke fordi den lover et liv uden udfordringer, men fordi den peger på Han, som aldrig forlader os. Herren er mit lys. Når natten virker mørk, er han lyset. Når vejen virker uklar, viser han retningen. Når frygten forsøger at fylde hjertet, lader han håbet vokse. Forestil dig, at du går gennem en stille skov. Månen skinner mellem grenene. Et mygt sølvlys lægger sig over stien. Du går rolig, uden hastværk. Foran dig ser du et varmt lys. Ikke stærkt, ikke blændende, bare mildt, trygt, fredfuldt. Jo nærmere du kommer, jo tydeligere kender du, at lyset ikke bare lyser op stien. Det varmer også hjertet. Det er Kristi nærvær. Et lys, som mørket aldrig kan slukke. Pust roligt. Ind. Ud. Mange mennesker bærer frygt. Frygt for morgendagen. Frygt for sygdom. Frygt for umiste. Frygt for det ukendte. Men Herren siger stille. Du trænger ikke frygte, for jeg er med dig. Lad ordene hvile i hjertet. Du trænger ikke være modig alene. Gud er styrken din. Han er den klippen, som aldrig rister. Den hånden, som aldrig slipper. Den stemmen, som altid leder med kærlighed. Kanskje du har känt dig svag. Det gør os alle fra tid til anden. Men Gud bliver aldrig svag. Hans kraft tar aldrig slut. Hans omsorg bliver aldrig mindre. Hans kærlighed bliver aldrig gammel. Lad skuldrene synke enda lidt mere. Lad panden bli helt myk. Lad käven hvile. Lad armene bli tunge. Lad bena hvile helt. Nu er det bare pusten. Og Guds fred. Forestil dig, at du sitter ved indgangen til et lille træhus højt oppe i fjellene. Natten er stille. Luften er klar. Du ser stjernene over dig. Millioner af små lys. Hver eneste stjerne minder dig om skaberens storhed. Den Gud, som skabte universet, ser også dig. Han kender navnet dit. Han kender hjertet dit. Og han elsker dig med en kærlighed, som aldrig tager slut. Jesus sætter sig ved siden af dig. Han ser ud over nattehimlen. Efter en stund siger han roligt: mit lys skal altid være med dig. Selv når du ikke kan se vejen. Selv når spørgsmålene er mange. Selv når verden føles urolig. Mit lys bliver hos dig. Lad disse ordene synke ind. Du trænger ikke forstå alt. Du trænger bare at stole på ham. For Herren leder aldrig med frygt. Han leder med fred. Den, som følger ham, går aldrig alene. Træk pusten dybt ind. Pust langsomt ud. Forestil dig, at du lagger alle bekymringerne dine ned ved Jesu fødder. En efter en. Ingen hast. Ingen modstand. Bare overgivelse. Han tager imod alt. Bekymringerne. Sorgen. Trøtheden. Usikkerheden. Og i bytte giver han dig fred. En fred, som ikke kommer fra verden, men fra Gud selv. Stilheden omkring dig bliver dybere. Pianoet spiller mygt. Natten holder dig varsomt. Lad hjertet hviske: Herren er mit lys. Herren er min frelse. Jeg er ikke alene. Jeg hviler i hans kærlighed. Pust ind. Pust ud. Hvis søvnen kommer nøje, kan du lade den komme. Du trænger ikke lytte aktivt længere. Ordene vil fortsætte som en stille bøn. Som en myg strøm af fred. For Herren skjuler dig i sit nærvær. Han beskytter dig. Han bærer dig. Han leder dig.
Og før denne delen afsluttes, lad en sidste tanke få hvile i hjertet dit. Vent på Herren. Ikke med uro, men med tillid. Ikke med frygt, men med fred. For han er trofast. I nat, i morgen og for altid. Lang pause på omtrent 30 sekunder. Kun piano og en svag natbris høres. Nu skal vi bevæge os videre til en salme fyldt af taknemmelighed og nåde. En salme, som minder os om Guds uendelige barmhjertighed og kærlighed. Salme 103. Cirka 1:00 til 18:00. Det rolige pianoet fortsætter. En svag lyd af nattens vind og fjerne fugler høres næsten umærkeligt. Lange pauser mellem sætningene. Nå har natten blitt dyb. Stilheden omslutter alt. Kanskje pusten din allerede er langsom. Kanskje hjertet slår roligere, end da denne rejsen begyndte. Det er godt. Bare fortsæt og hvile. Træk pusten forsigtigt ind. Pust roligt ud. Igen. Ind. Ud. Mens kroppen hviler, kan sjælen fylde sig med taknemmelighed. Ikke fordi livet altid er enkelt, men fordi Gud altid er god. Salme 103 minder os om noget vakkert. At Guds kærlighed aldrig bliver mindre. At hans nåde aldrig tager slut. At hans barmhjertighed er ny hver eneste morgen. Lad hjertet viske stille. Pris Herren. Ikke som en pligt, men som et suk og fred. Som et smil i mørket. Som en rolig tak. Pris Herren, min sjæl. Og glem aldrig, hvor god han har været mod dig. Tænk et øjeblik på alle gangene Gud har båret dig. Selv de gangene du ikke lader mærke til det. De stille miraklene. Den uventede styrken. Den uforklarlige freden. De små øjeblikkene af håb. Han har været der. Hele tiden. Forestil dig den første morgensolen efter en lang nat. Lyset kommer sagte. Mygt. Uden hastværk. Det jager ikke mørket bort med kraft. Det fylder bare verden med lys. Slik arbejder også Guds kærlighed. Rolig. Varsomt. Trofast. Han kender dine svagheder. Og alligevel møder han dig med noget. Han kender dine fejl. Og alligevel vender han sig imod dig med kærlighed. Han kender dine tårer. Og han samler hver eneste en. Ingen af dem er glemt. Træk pusten ind. Pust ud. Lad skuldrene blive endnu tyngre. Lad hænderne hvile helt. Lad tankene flytte bort. Gud ser ikke bare den du var. Han ser den du bliver. Han former dig. Dag for dag. Med tålmodighed. Med omsorg. Med kærlighed. Som en far løfter et barn, når det falder. Slik løfter Herren sine barn. Ikke med harde ord, men med åbne armer. Du trænger ikke være red for at komme til ham. Han kender dig allerede, og han ønsker dig velkommen. Forestil dig, at du står på en høj klippe. Foran dig åbner havet sig. Månen lagrer et langt bånd af lys over vandet. Luften er stille. Alt puster fred. Jesus står ved siden af dig. Han ser ud over horisonten. Så vender han sig mod dig med et varmt smil og siger, min nåde er nok for dig. Lad ordene blive værende. Min nåde er nok. Ikke bare i dag. Ikke bare i nat. Men altid. Når du føler dig svag, er hans styrke nok. Når du føler dig urolig, er hans fred nok. Når du føler dig alene, er hans nærvær nok. Kanskje søvnen allerede har begyndt at omslutte dig. Hvis øjnene dine bliver tyngre, er det helt i orden. Du trænger ikke holde fast i hvert ord. Lad stemmen blive som en rolig elv, som flytter videre, mens du hviler. Pust ind. Pust ud. Lad hjertet fyldes af disse enkle sandhederne. Gud er god. Gud er trofast. Gud er nær. Hans kærlighed varer evig. Som himlen er høj over jorden. Slik er hans kærlighed. Den kan ikke måles. Den tager aldrig slut. Den forlader dig aldrig. Natten fortsætter stille. Pianoet spiller mygt. Verden hviler.
og Herren våger fortsat. Du er tryg. Du er elsket. Du er bevaret. Lad disse ordene følge dig ind i søvnen. Som en varm hånd. Som et stille lys. Som en fredfuld bøn. Lang pause på omtrent 30 sekunder. Kun pianoet høres. Om et øjeblik skal vi lytte til visdomsord, som har vejledet mennesker gennem generationer. Ord, som minder os om at stole på Herren med hele vort hjerte. Ordsprogene kapitel 3. Cirka 1:00 til 25:00. Det rolige pianoet fortsätter nästan umärkligt. En svag nattbris och lyden av blader som beväger sig långsamt fyller stillheten. Stillheten är djup nu. Natten vilar. Och kroppen din har nästan gitt helt slipp. Träck pusten roligt in. Pust sakta ut. Ikke skynd dig. Det findes ingen hast. Bare fred. Bare hvile. Gennem hele denne rejsen har Guds ord fulgt dig. Som en stille hånd. Som et varmt lys. Som en hyrde, som leder flokken hjem. Nu lader vi hjertet hvile i visdommen fra ordsprogene. Ord, som har blivet visket gennem generationer. Ord, som fortsat bringer fred. Stol på Herren af hele dit hjerte. Lad de ordene få hvile i dig. Ikke bare i tankene, men dybt. Helt ind i hjertet. Du trænger ikke forstå alt. Du trænger ikke kende hele vejen. Du trænger ikke vide, hvad morgendagen bringer. Gud ved. Og det er nok. Forestil dig en lang sti. Den slynger sig roligt gennem en skov. Måneskinnet falder mygt mellem træerne. Hvert steg er stille. Fredfuldt. Du går ikke alene. Jesus går ved siden af dig. Hans skridt er rolige. Hans nærvær fylder luften med tryghed. Ingen ord er nødvendige. Bare vidsheden om, at han er der. Nogle gange ønsker vi at forstå alt. Hvorfor ting sker. Hvorfor vejen bliver vanskelig. Hvorfor svarene lader vente på sig. Men Herren inviterer os til noget andet. Til tillid. Ikke fordi vi ser hele vejen. Men fordi han gør det. Pust ind. Pust ud. Lad hjertet slippe behovet for kontrol. Lad sindet få hvile. Lad Gud være Gud. Han leder med kærlighed. Altid. Kend ham på alle dine veje. Og han skal vise dig den rette stien. Kanskje ikke med en gang. Kanskje ikke slik du forventer. Men altid med visdom. Altid med kærlighed. Tænk på en liten bæk. Den haster aldrig. Den kæmper aldrig mod steinene. Den finder bare vejen. Stille. Tålmodig. Trofast. Slik leder Gud også livet dit. Rolig. Steg for steg. Dag for dag. Du trænger ikke frygte det ukendte. For Herren går allerede foran dig. Han ser morgendagen. Han ser næste uge. Han ser hele livet dit. Og hans hånd slipper dig aldrig. Træk pusten dybt ind. Pust roligt ud. Hvis en bekymring fortsat findes i hjertet, lag den forsigtigt i Herrens hænder. Ingen byrde er for tung. Ingen bøn er for liten. Ingen tårer går ubemærket. Gud kender dig. Han elsker dig. Han bærer dig. Lad disse enkle ordene synke ind. Jeg er tryg. Gud er nær. Hans fred fylder hjertet mit. Hans kærlighed omgiver mig. Hans lys leder mig. Lad stemmen blive som en rolig elv. Lad ordene flytte forbi. Uden at du trænger at holde fast ved dem. Bare hvil. Kanske øjnene dine allerede er tunge. Kanske søvnen har begyndt at komme. Det er godt. Lad kroppen følge den. Ind. Ud. Ind. Ud. Herren passer på dig. Mens du sover. Mens natten går. Mens en ny dag langsomt nærmer sig. Han er trofast. I kvæld. I nat. Og for altid. Lad den sidste tanken før søvnen være enkel. Jeg hviler i Guds fred. Jeg er tryg. Jeg er elsket. Jeg er hjemme hos Herren. Lang stilhed.
Kun piano og nattens rolige lyder høres i omtrent 40 sekunder. Nå, genstår bare en sidste del af denne rejsen. En rolig fredsbøn. En velsignelse over natten. Og en stille afsked, før søvnen får omsluttet dig helt. Cirka 25:00 til 30:00. Det rolige pianoet fortsätter svært lavt. En næsten umærkelig lyd av en svag nattvind fyller bakgrunden. Stemmen bliver enda roligere. Nå, er denne rejsen snart ved vejs ende. Du har vandret gennem Guds ord, gennem fred, gennem håb, gennem stilhed. Og nu kan du bare hvile. Træk pusten roligt ind, og pust langsomt ud. Ind, ud. Lad kroppen blive helt tung. Lad hjertet blive helt stille. Lad tankerne få lov til at hvile. Du trænger ikke længere følge stemmen. Du trænger ikke længere holde fast i ordene. Lad dem flytte forbi, som en stille elv, gennem natten. Må Herrens fred omslutte dig, som et varmt tæppe, som et mildt lys, som en tryg favn. Må han vogte hjemmet dit denne natten. Må han fylde rummet med sin fred. Må hans kærlighed hvile over dig. Hvis hjertet dit fortsat bærer noget tungt, så lag det i Herrens hænder. Han er stærk nok. Han er trofast nok. Han er kærlighed. Du trænger ikke bære byrdene alene. Gud bærer dem for dig. Pust ind. Hans fred. Pust ud. Al uro. Ind. Ud. Forestil dig nu, at du hviler ved bredden af en stille indsø. Vandet ligger helt roligt. Månen spejler sig i overfladen. Stjernene glitrer over dig. Ingen vind. Ingen støj. Bare fred. Jesus sitter ved siden af dig. Han smiler. Ikke fordi alt i livet er enkelt, men fordi han ved, at du er tryg hos ham. Han lægger hånden varsomt på skulderen din, og med en stemme fyldt af kærlighed siger han, jeg er med dig. Ikke bare i kvæld. Ikke bare i morgen. Men alle dage. Lad de ordene få hvile i hjertet dit. Du er aldrig alene. Du er altid set. Du er altid elsket. Du er altid bevaret. Må Herren velsigne dig og bevare dig. Må han lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Må han vende sit ansigt mod dig og give dig fred. Den fred, som ikke kan købes. Den fred, som ikke forsvinder. Den fred, som kommer fra Gud alene. Lad pusten blive endda roligere. Ind. Ud. Ind. Ud. Hvis søvnen allerede har kommet, så lad den bære dig videre. Hvis du fortsat er vågen, så vidt, at Herren fortsat våger. Han bliver aldrig træt. Han sovner aldrig. Hans kærlighed for dig tager aldrig slut. Natten er stille. Verden hviler. Og overalt lyser Guds trofasthed. Tak, Herre, for denne dagen. Tak for din kærlighed. Tak for dit nærvær. Tak for din fred. Lad denne natten blive fyldt af hvile. Lad morgendagen begynde med nyt håb. Lad hjertet vågne med taknemmelighed. Og indtil den nye dagen gryer, må du sove trygt under den højestes omsorg. God nat. Sov godt. Hvil i Guds kærlighed. Hvil i hans fred. Hvil i hans nærvær. Amen. Rolig pianomusik begynder svært forsigtigt. Velkommen. Velkommen til denne stille natten. Dette er en tid, som ikke kræver noget af dig. Du trænger ikke at præstere. Du trænger ikke at forklare. Du trænger ikke at bære dagens byrder længere. Bare hvil. Lad kroppen synke dybere ned i sengen. Kend, hvordan madrassen bærer dig. Hvordan putten støtter hovedet dit. Hvordan dynen omslutter dig med varme. Træk pusten sagte ind.
Hold pusten et lille øjeblik. Og pust roligt ud. Igen. Pust ind. Og pust ud. For hvert åndedrag slipper kroppen lidt mere. For hvert ord bliver tankene roligere. For hvert øjeblik bliver hjertet lettere. Denne natten er en gave. En gave fra Gud. En mulighed til at ålægge fra se alt, som har været tungt. Alt, som har gjort dig urolig. Alt, som har taget opmærksomheden din. Bibelen minder os om, at Herren aldrig sover. Mens verden hviler, vugger han. Mens øjnene dine lukkes, holder han vagt. Mens kroppen finder hvile, arbejder hans kærlighed fortsat. Derfor kan du hvile. Du er ikke alene. Du har aldrig været alene. Gud er nær. Selv i stilheden. Selv i mørket. Selv når ingen ord bliver sagt. Kanskje denne dagen har været fyldt med glæde. Kanskje den har været vanskelig. Kanskje hjertet dit bærer spørgsmål. Kanskje du kender på uro. Eller kanskje du bare er sliden. Uanset hvordan du har det, er du velkommen ind i Herrens fred. Lad skuldrene synke. Slap af i nakken. Lad panden blive myg. Lad øjnene hvile. Lad hænderne falde naturligt. Lad brystet bevæge sig roligt med pusten. Du trænger ikke kontrollere morgendagen. Gud er allerede der. Du trænger ikke frygte natten. Han er lyset, som aldrig slukner. Tænk dig, at du står ved en stille indsø. Luften er frisk. Natten er klar. Månen spejler sig i vandet. Ingen bølger. Ingen vind. Bare fred. Langt borte høres en svag bæk. Stjernene lyser stille over dig. Skaberværket hviler. Og du får hvile sammen med det. Træk pusten dybt ind. Pust sagte ud. Lad hvert åndedrag blive en bøn. Ikke med mange ord. Bare med tillid. Bare med fred. Når kan du lagde alle bekymringer foran Herren. Bekymringer for familien. For fremtiden. For økonomien. For helsen. For mennesker du elsker. For ting du ikke kan kontrollere. Han beder dig ikke bære dem alene. Jesus siger, kom til mig, alle dere som stræver og bærer tunge byrder, og jeg vil give dig hvile. Lad disse ordene få synke dybt ned i hjertet. Hvile. Virkelig hvile. Ikke bare for kroppen, men for sjælen. Forestil dig, at Jesus sitter ved siden af dig. Han siger ingenting først. Han lader stilheden tale. Hans nærvær fylder rummet. Du kender ingen frygt. Ingen uro. Bare kærlighed. Han ser på dig med et blik fuldt af noget. Et blik, som kender alt. Alt du har været gennem. Alt du har båret. Alt du har forsøgt at skjule. Likkevel elsker han dig fuldkomment. Lad hjertet tage imod denne kærligheden. Du trænger ikke gøre dig fortjent til den. Den er allerede givet. Pust roligt. Ind. Ud. Ind. Ud. Snart skal vi lytte til nogle af de vakreste ordene, som nogen gang er skrevet. Ord, som har givet håb gennem tusindvis af år. Ord, som har båret mennesker gennem sorg, gennem frygt, gennem ensomhed, gennem mørke nætter. Lad ikke tankene skynde sig. Det er ingen hast. Natten er lang. Gud har altid. Og i kvæld har han også tid til dig. Når vi nu begynder at læse salmenes bog, lad hvert ord blive som stille regn over hjertet. Ikke prøv at huske alt. Ikke prøv at analysere. Bare lyt. Bare pust. Bare hvil. Lad Guds ord gøre det bare Guds ord kan gøre. Skabe fred. Skabe håb. Skabe hvile. Træk pusten en gang til. Pust roligt ud. Og lad os nu gå ind i den første salmen. Den salmen, som har givet millioner af mennesker trøst gennem generationer. Salme 23. Herren er min hyrde. Myg overgang med piano før kapitel 2 begynder. Det rolige pianoet fortsætter. En svag lyd af stille vand kan høres langt i baggrunden.
Lad os nu hvile i ordene fra en af Bibelens mest elskede salmer. Gennem århundreder har disse ordene givet fred til slitne hjerter. De har givet håb til den, som sørger, styrke til den, som er red, og hvile til den, som længter efter ro. I kvæld trænger du ikke gøre noget andet end at lytte. Lad hvert ord synke stille ind, som regndråber over tør jord. Træk pusten roligt ind, og pust langsomt ud. Herren er min hyrde. Disse få ordene rummer en uendelig tryghed. En hyrde kender hver eneste sag. Han kender stiene. Han kender farerne. Han går foran. Han leder. Han beskytter. Og vigtigst af alt, han forlader aldrig flokken. Slik er Herren. Han kender dig ved navn. Han kender historien din. Han kender glædene dine. Han kender sorgen, du kanskje bære alene. Og alligevel går han foran dig. Steg for steg. Dag efter dag. Du mangler ingenting, som Gud ved, at du virkelig trænger. Hans kærlighed er nok. Hans nåde er nok. Hans nærvær er nok. Lad hjertet hvile i denne sandheden. Forestil dig en grøn eng. Mygt græs. Morgenlys. En svag bris. Alt er stille. Ingen uro. Ingen frygt. Bare fred. Hyrden leder dig dit. Ikke fordi du fandt vejen selv, men fordi han elsker dig. Der på engen kan du hvile. Du trænger ikke længere at være på vagt. Ingen foretruer. Ingen bekymringer jager dig. Bare tryghed. Pust roligt. Ind. Ud. Du hører lyden af vand. Ikke en brusende elv. Ikke storm. Men stille vand. Rolig. Klart. Fredfuldt. Gud leder dig altid mod fred. Ikke mod uro. Ikke mod frygt. Ikke mod kaos. Hans stemme er altid mild. Altid rolig. Altid fuld af kærlighed. Kanskje du har løbet længe. Kanskje livet har været travlt. Kanskje tankene aldrig helt har fået hvile. Men akkurat nu kan du stoppe. For hyrden har fundet et sted, hvor sjælen kan puste. Han genopretter din sjæl. Ikke bare når livet er enkelt, men også når hjertet er slitent. Når kroppen er træt. Når håbet føles svagt. Gud ved, hvordan et menneskehjerte lejes. Ikke altid raskt. Ikke altid slik vi forventer. Men altid med kærlighed. Lad skuldrene blive lidt tyngre. Lad pusten blive endnu roligere. Lad kroppen synke dybere ned. Kend, at du ikke trænger at bære verden i kvæld. Gud bærer den allerede. Han leder dig på gode stier. Selv når du ikke kan se hele vejen. Selv når mørket skjuler det, som ligger foran. Han ser. Og det er nok. Nogle gange går stien gennem grønne enger. Andre gange gennem mørke daler. Begge deler er en del af rejsen. Men hyrden forlader aldrig savne sine. Kanskje du kender dig igen. Kanskje du har gået gennem en mørk dal. En tid med sorg. En tid med usikkerhed. En tid, hvor spørgsmålene var flere end svarene. Selv der var Gud hos dig. Og selv om du ikke altid kunne kende ham, slap han aldrig hånden din. Derfor trænger du ikke frygte. Ikke denne natten. Ikke morgendagen. Ikke det ukendte. For Gud går foran. Han går ved siden af dig. Og han går bag dig. Du er omsluttet af hans nærvær. Hans stav beskytter. Hans hånd leder. Hans kærlighed bærer. Træk pusten dybt ind. Pust roligt ud. Forestil dig, at Jesus går ved siden af dig langs vandkanten. Han siger svært lite. Ordene er næsten unødvendige. Hans nærvær alene fylder hjertet med fred. Månen spejler sig i vandet. Stjernene lyser over der. Alt virker stille. Alt virker trygt. Han ser på dig. Smiler. Og du ved, helt uden ord, at du er elsket. Du trænger ikke bevise noget. Du trænger ikke være perfekt. Du trænger bare at være hans. Selv når verden forandrer sig, forbliver Herren den samme. Hans godhed tager aldrig slut. Hans trofasthed varer fra slægt til slægt. Hans kærlighed svigter aldrig. Lad disse ordene blive som et mygt tæppe rundt hjertet. Du er tryg. Du er bevaret. Du er kendt. Du er elsket.
Godhed og nåde følger dig. Ikke bare på de gode dage. Også når livet gør vondt. Gud går aldrig fra dig. Hans nåde går foran dig. Hans kærlighed omgiver dig. Hans fred hviler over dig. Og en dag skal al uro tage slut. Al frygt. Alle tårer. Al smerte. Der skal du være hjemme hos Herren. For altid. I fuldkommen fred. Men allerede nu kan hjertet dit hvile i denne vidsheden. Du tilhører ham. Og ingen kan rive dig ud af hans hånd. Træk pusten ind en sidste gang. Pust roligt ud. Lad stilheden fylde rummet. Lad kroppen blive tung. Lad øjelokkene hvile. Lad hjertet finde fred. Herren er din hyrde. I nat. I morgen. Og alle dagene, som kommer. Lang pause på omtrent 20 sekunder, mens kun pianoet spiller. Når fortsætter vi roligt ind i salme 19, hvor vi skal hvile under den højeste sværn. Cirka 20:00 til 35:00. Pianoet fortsætter. En svag vind gennem træerne kan høres i baggrunden. Lange pauser mellem sætningene. Lad kroppen synke endnu dybere ned i hvilen. Du trænger ikke åbne øjnene. Du trænger ikke gøre noget. Bare lad pusten fortsætte sin rolige rytme. Ind. Ud. Ind. Ud. Gennem alle tider har mennesker fundet trøst i disse ordene. Ord, som minder os om, at vi aldrig står alene. At det findes et sted, hvor hjertet kan finde ly. Et sted, hvor frygten mister sin kraft. Et sted, hvor Guds kærlighed omslutter os. Den, som søger ly hos den højeste, får hvile i skyggen af hans nærvær. Ikke bare for et øjeblik, men dag efter dag. Og også denne natten. Forestil dig et stort fjeld. Stærkt. Uforanderligt. Det har stået der gennem stormer. Gennem regn. Gennem vind. Gennem lange vintre. Like urokkelig står Gud. Hans trofasthed forandrer sig aldrig. Ved foden af fjeldet findes et stille sted. Et sted fyldt af fred. Der er du nu. Du sitter i tryghed. Ikke fordi livet altid er let, men fordi Herren er nær. Træk pusten langsomt ind. Pust roligt ud. Kend, hvordan hjertet slår lidt langsommere. Hvordan skuldrene slipper det sidste af dagens spænding. Hvordan tankene bliver stille. Gud er din tilflugt. Et hjem for den slitne. Et ly for den, som er rede. Et hvilested for den, som længter efter fred. Hans kærlighed omgiver dig som varme vinger. Milde, stærke, beskyttende. Du er ikke forladt. Du er ikke glemt. Du er holdt fast af en kærlighed, som aldrig svigter. Kanskje det findes ting, du ikke kan kontrollere. Kanskje morgendagen virker usikker. Kanskje spørgsmålene er mange. Men Gud kender allerede vejen videre. Han ser det, du ikke kan se. Han ved det, du endnu ikke ved. Og han leder dig med visdom. Derfor kan hjertet få hvile. Natten trænger ikke være fyldt af uro. Den kan blive fyldt af tillid. Lad disse ordene blive som et stille ekko i sjælen. Gud er min tryghed. Gud er mit værn. Gud er nær. Ingen mørk nat er mørkere end hans lys. Ingen storm er stærkere end hans fred. Ingen frygt er større end hans kærlighed. Forestil dig, at du går gennem en skov. Måneskinnet falder mygt mellem træerne. Luften er kølig. Alt er stille. Du hører bare dine egne rolige skridt. Og ved siden af dig går Jesus. Han går uden hastværk. Hvert steg er rolig, trygt, fredfuldt. Du kender, at du ikke trænger at være redd. For han er der. Hele vejen. Selv når natten virker mørk. Selv når vejen virker ukendt. Hans nærvær forlader dig aldrig. Bibelen fortæller os, at Herren sender sine engler. Ikke for at skabe frygt, men for at vogte. For at beskytte. For at minde os om, at himlen aldrig er langt borte. Forestil dig et myglys rundt sengen din.
Et varmt lys. Ikke stærkt. Ikke blændende. Bare fredfuldt. Som et stille udtryk for Guds omsorg. Ingen uro for plads her. Ingen frygt for at blive værende. Bare fred. Bare hvile. Bare Guds nærvær. Træk pusten ind. Pust ud. Igen. Ind. Ud. Hvis tankene begynder at vandre, lad dem flytte forbi som skyer over himlen. Du trænger ikke følge dem. Du trænger ikke kæmpe mod dem. Bare vend tilbage til pusten. Til stilheden. Til vidsheden om, at Herren holder dig. Gud siger, jeg er med dig. Ikke bare når solen skinner, men også i nattens stille timer. Ikke bare når du føler dig stærk, men også når du er slitten. Ikke bare når du har svar, men også når du stiller spørgsmål. Hans kærlighed er trofast. Hans løfter står fast. Hans fred varer gennem natten. Kanskje du kender hjertet blive lettere nu. Kanskje pusten er roligere. Kanskje kroppen allerede begynder at gli ind i søvnen. Det er godt. Du kan lade søvnen komme. Du trænger ikke holde dig vågen. Ordene vil fortsætte at være hos dig. Som en stille bøn. Som en mild vuggesang. Som en tryg hånd. Lad øjelokkene blive tyngre. Lad tankene blive langsommere. Lad kroppen hvile helt. Du er tryg. Du er elsket. Du er bevaret. Og Herren våger. Mens du sover. Mens du hviler. Mens natten bliver dybere. Hans fred forlader dig aldrig. Lang meditativ pause på omtrent 30 sekunder. Kun piano og en svag lyd og vand. Lad stilheden tale. Lad hjertet hvile. Og når du er klar, går vi roligt videre til den næste salmen. En salme, som minder os om, at vor hjælp altid kommer fra Herren. Salme 120. Salme 120. Hjælpen kommer fra Herren. Cirka 35:00 til 47:00. Pianoet fortsætter svært lavt. I baggrunden høres en svag fjeldbæk og en myg natbris. Natten har blivet dybere. Stilheden omkring dig er myg. Kroppen din har begyndt at give helt slip. Hvert åndedrag bliver roligere end det forrige. Træk pusten sagte ind. Hold et lille øjeblik. Og pust roligt ud. Lad brystet synke. Lad skuldrene hvile. Lad ansigtet blive helt afslappet. Nå, lad vi hjertet hvile i en af de vakreste salmene. En salme om tryghed. En salme om håb. En salme, som minder os om, at vi aldrig går alene. Forestil dig, at du står højt oppe på en fjeldsti. Det er nat. Luften er frisk. Månen lyser over de høje toppene. Alt omkring dig virker stille. Fredfuldt. Evig. Du løfter blikket mod fjellene. Store. Majestætiske. Ubevægelige. De har stået der længe før dig. Og de vil stå der længe efter. Likevel er ikke hjælpen din i fjellene. Ikke i styrken din. Ikke i menneskers ord. Ikke i dine egne planer. Din hjælp kommer fra Herren. Han som skabte himlen. Han som skabte jorden. Han som kaldte stjernene ved navn. Den samme Gud kender også dit navn. Han kender hjertet dit. Han kender tankene dine. Han kender det, du aldrig har fortalt nogen. Og likevel elsker han dig. Fuldkomment. Pust roligt ind. Pust sagte ud. Det er godt at vide, at Gud aldrig bliver træt. Vi mennesker trænger søvn. Vi trænger hvile. Men Herren våger altid. Hans øjne lukker sig aldrig. Hans kærlighed tager aldrig pause. Hans omsorg ophører aldrig. Mens du snart sovner, fortsætter Gud at passe på dig. Kanskje du har tjent på ensomhed. Kanskje du nogle gange har følt, at ingen virkelig ser dig. Men Herren ser dig. Akkurat nu. I dette øjeblikket. Han ser ikke bare, hvem du er. Han ser også, hvem du skal blive. Han kender alle dagene dine. Alle drømmene dine. Alle bønnene dine. Også de bønnene, du aldrig fandt ord for.
Det findes ingenting ved dig, som overrasker Gud. Og det findes ingenting, som kan få ham til at slutte og elske dig. Lad disse tankene synke dybt ned i hjertet. Du er kendt. Du er elsket. Du er bevaret. Forestil dig nu, at du fortsætter at gå langs fjeldstien. Men du går ikke alene. Jesus går ved siden af dig. Hans skridt er rolige. Hans pust er stille. Hans nærvær fylder hele landskabet med fred. Der stopper ved en liten højde. Derfra kan der se ud over dalen. En rolig elv slynger sig mellem træerne. Små lys skimtes langt borte. Alt virker fredfuldt. Jesus lægger hånden forsigtigt på skulderen din. Ikke for ås i mange ord, men for at minde dig om en sandhed. Jeg er her. Den ene sætningen er nok. Jeg er her. Når du er glad. Når du er slitten. Når du er red. Når du hviler. Jeg er her. Lad hjertet gentage ordene. Stille. Som en bøn. Han er her. Han går foran dig. Når vejen virker ukendt. Han går ved siden af dig. Når du trænger styrke. Han går bag dig. Når du føler dig svag. Du er omsluttet af hans nærvær. På alle kanter. Bibelen fortæller os, at Herren vogter din udgang og din indgang. Fra nu og til evig tid. For en vakker tanke. Ikke bare i morgen. Ikke bare næste uge. Men gennem hele livet. Og videre ind i evigheden. Du trænger derfor ikke frygte det, som kommer. For Herren er allerede der. Træk pusten ind. Pust roligt ud. Kend, hvordan kroppen bliver tyngre. Hvordan øjelokkene hviler. Hvordan tankene bliver færre. Hvis en bekymring forsøger at komme tilbage, læg den forsigtigt i Herrens hænder. Ikke kæmp mod den. Bare giv slip. Han bærer det, du ikke kan bære. Han ved det, du ikke ved. Han ser det, du ikke ser. Og han leder dig med kærlighed. Natten bliver stillere. Pianoet spiller mygt. Vinden har næsten stilnet. Bare pusten din fylder rummet. I dag ind. Ud. Ind. Ud. Lad disse ordene blive de sidste tankene, før søvnen kommer. Herren vogter mig. Jeg er tryg. Gud er nær. Hans kærlighed svigter aldrig. Lad ordene flytte sagte gennem hjertet. Igen. Og igen. Uden hastværk. Du trænger ikke holde dig vågen. Du kan lade søvnen komme. Herren fortsætter at våge. Han beskytter. Han leder. Han elsker. Og mens natten fortsætter, går vi stille videre. Til en salme, som har givet styrke til mennesker gennem generationer. Salme, som minder os om, at Gud er vor faste tilflugt. Selv når hele verden rister. Salme 46. Myg overgang. Pianoet fortsætter alene i omtrent 20 sekunder, før næste kapitel begynder. Cirka 47:00 til 58:00. Det rolige pianoet fortsætter. Lyden af en svag elv og en myg natbris fylder baggrunden. Tempoet er endnu langsommere end tidligere. Lad natten omslutte dig helt og fuldt. Du trænger ikke længere at holde fast i dagens tanker. Lad dem glide stille bort, som blade, som flytter over et roligt vand. Træk pusten dybt ind. Hold et lille øjeblik. Og pust langsomt ud. Igen. Ind. Og ud. Hver eneste udpust fører dig dybere ind i hvilen. Hver eneste indpust minder dig om, at Gud er nær. Nu lader vi hjertet hvile ved ordene fra salme 46. En salme, som har givet styrke til mennesker gennem århundreder. En salme, som minder os om, at selv når verden virker urolig, forbliver Gud urokkelig. Forestil dig et højt fjeld. Massivt. Stærkt. Stille. Gennem utallige stormer har det stået fast. Regnet har faldt. Vinden har blåst. Snøen har lagt sig. Og solen har stadig igen. Likevel står fjeldet der. Ubevægelig. Slik er Gud. Han forandrer sig ikke.
Hans kærlighed vakler ikke. Hans løfter svigter ikke. Hans fred tager aldrig slut. Bibelen fortæller os, at Herren er vores tilflugt. Et sted, hvor hjertet kan hvile. Et sted, hvor frygten mister sit greb. Et sted, hvor sjælen kan puste frit. Du trænger ikke være stærk akkurat nu. Du trænger ikke have alle svarene. Du trænger bare at være her, i Guds nærvær. Kanske livet nogle gange føles som en storm. Kanske bølgerne virker høje. Kanske vinden har været hardt. Men midt i alt står Herren fast. Han holder dig, selv når du føler dig svag. Han bærer dig, selv når du ikke længere har kræfter. Han leder dig, selv når vejen virker uklar. Træk pusten roligt ind. Pust langsomt ud. Forestil dig nu, at du står ved bredden af en rolig elv. Vandet bevæger sig stille. Månen spejler sig i overfladen. Ingen hast. Ingen uro. Bare en fred, som fylder hele landskabet. Den samme freden ønsker Gud at lægge i hjertet dit. Ikke en fred, som afhænger af omstændighederne, men en fred, som kommer fra hans nærvær. Selvom verden omkring dig forandrer sig, forbliver Herren den samme. Hans kærlighed er den samme. Hans nåde er den samme. Hans omsorg er den samme. Derfor siger salmen, Gud er vores styrke. Ikke bare når vi føler os modige, men også når vi er slidne, når tårerne kommer, når ordene ikke strækker til, når hjertet længter et at hvile. Gud er der. Stille. Trofast. Tålmodig. Pust ind. Pust ud. Lad kroppen blive endda tyngre. Lad armene hvile. Lad benene slappe helt af. Lad ansigtet være mygt. Lad øjnene få hvile i mørket. Forestil dig, at Jesus sidder ved elvebredden. Han ser ud over vandet. Du sætter dig ved siden af ham. Ingen af dere trænger os endnu. Stilheden er nok. Hans nærvær er nok. Efter en stund vender han sig mod dig. Med en rolig stemme siger han, vær stille. Ikke fordi han ønsker at tie dig, men fordi han ønsker at give dig fred. Vær stille. Lad hjertet høre de ordene. Vær stille. Lad tankene falde til ro og vidt, at Herren er Gud. Han har kontrol, når du ikke har det. Han ser, når du ikke ser. Han leder, når du ikke ved, hvilken vej du skal gå. Lad denne sandheden blive som et varmt lys i hjertet. Gud er større end bekymringerne dine. Gud er større end frygten din. Gud er større end alt du bærer på. Derfor kan du hvile. Kanske søvnen allerede begynder at komme. Hvis den gør det, er det godt. Du trænger ikke kæmpe imod. Bare lad kroppen følge den rolige rytmen. Ind. Ud. Ind. Ud. Pianoet spiller stille. Elven flytter roligt. Natten omslutter dig. Og Herren våger. Hans kærlighed slipper aldrig taket. Hans fred bliver hos dig. Gennem denne natten. Gennem morgendagen. Gennem hele livet. Lad disse sidste ordene synke dybt ind i hjertet. Gud er min tilflugt. Gud er min styrke. Jeg er tryg hos ham. Jeg hviler i hans fred. Lang stilhed. Kun piano og den svage lyden og vand i omtrent 30 sekunder. Når hjertet nu har fundet endnu dybere hvile, skal vi vandre videre ind i næste salme. En salme, som minder os om, at Herren er vort lys, vor frelse og vort håb, selv i de mørkeste nættene. Salme 27. Cirka 5:00 til 1:00. Det rolige pianoet fortsætter. En svag lyd af nattens vind bevæger sig forsigtigt mellem høje træer. Lange pauser mellem sætningene. Natten har blivet endnu stillere. Kanskje kroppen din allerede føles tung. Kanskje tankene dine har begyndt at glide sagte bort. Det er godt. Du trænger ikke kæmpe mod søvnen. Du kan lade den komme.
Træk pusten roligt ind. Pust sagte ud. Ind. Ud. Lad hvert åndedrag blive langsommere. Dybere. Fredfuldt. Vi vender nu hjertet mod en salme, som har givet mod til utallige mennesker. Ikke fordi den lover et liv uden udfordringer, men fordi den peger på Han, som aldrig forlader os. Herren er mit lys. Når natten virker mørk, er Han lyset. Når vejen virker uklar, viser Han retningen. Når frygten forsøger at fylde hjertet, lader Han håbet vokse. Forestil dig, at du går gennem en stille skov. Månen skinner mellem grenene. Et mygt sølvlys lægger sig over stien. Du går rolig, uden hastværk. Foran dig ser du et varmt lys. Ikke stærkt, ikke blændende, bare mildt, trygt, fredfuldt. Jo nærmere du kommer, jo tydeligere kender du, at lyset ikke bare lyser op stien. Det varmer også hjertet. Det er Kristi nærvær. Et lys, som mørket aldrig kan slukke. Pust roligt. Ind. Ud. Mange mennesker bærer frygt. Frygt for morgendagen. Frygt for sygdom. Frygt for umiste. Frygt for det ukendte. Men Herren siger stille. Du trænger ikke frygte, for jeg er med dig. Lad ordene hvile i hjertet. Du trænger ikke være modig alene. Gud er styrken din. Han er den klippen, som aldrig rister. Den hånden, som aldrig slipper. Den stemmen, som altid leder med kærlighed. Kanskje du har känt dig svag. Det gør os alle fra tid til anden. Men Gud bliver aldrig svag. Hans kraft tar aldrig slut. Hans omsorg bliver aldrig mindre. Hans kærlighed bliver aldrig gammel. Lad skuldrene synke enda lidt mere. Lad pannen bli helt myk. Lad käven hvile. Lad armene bli tunge. Lad bena hvile helt. Nu er det bare pusten. Og Guds fred. Forestil dig, at du sitter ved indgangen til et lille træhus højt oppe i fjellene. Natten er stille. Luften er klar. Du ser stjernene over dig. Millioner af små lys. Hver eneste stjerne minder dig om skaberens storhed. Den Gud, som skabte universet, ser også dig. Han kender navnet dit. Han kender hjertet dit. Og han elsker dig med en kærlighed, som aldrig tager slut. Jesus sætter sig ved siden af dig. Han ser ud over nattehimlen. Efter en stund siger han roligt: mit lys skal altid være med dig. Selv når du ikke kan se vejen. Selv når spørgsmålene er mange. Selv når verden føles urolig. Mit lys bliver hos dig. Lad disse ordene synke ind. Du trænger ikke forstå alt. Du trænger bare at stole på ham. For Herren leder aldrig med frygt. Han leder med fred. Den, som følger ham, går aldrig alene. Træk pusten dybt ind. Pust langsomt ud. Forestil dig, at du lakker alle bekymringerne dine ned ved Jesu fødder. En efter en. Ingen hast. Ingen modstand. Bare overgivelse. Han tager imod alt. Bekymringerne. Sorgen. Trøtheden. Usikkerheden. Og i bytte giver han dig fred. En fred, som ikke kommer fra verden, men fra Gud selv. Stilheden omkring dig bliver dybere. Pianoet spiller mygt. Natten holder dig varsomt. Lad hjertet hviske. Herren er mit lys. Herren er min frelse. Jeg er ikke alene. Jeg hviler i hans kærlighed. Pust ind. Pust ud. Hvis søvnen kommer nøje, kan du lade den komme. Du trænger ikke lytte aktivt længere. Ordene vil fortætte som en stille bøn. Som en myg strøm af fred. For Herren skjuler dig i sit nærvær. Han beskytter dig. Han bærer dig. Han leder dig. Og før denne delen afsluttes, lad en sidste tanke få hvile i hjertet dit. Vend på Herren. Ikke med uro, men med tillid. Ikke med frygt, men med fred. For han er trofast. I nat, i morgen og for altid. Lang pause på omtrent 30 sekunder. Kun piano og en svag natbris høres. Nu skal vi bevæge os videre til en salme fyldt af taknemmelighed og nåde.
En salme som minner os om Guds uendelige barmhjertighed og kærlighed. Salme 103. Cirka 1:00 til 18:00. Det rolige pianoet fortsætter. En svag lyd av nattens vind og fjerne fugler høres næsten umærkeligt. Lange pauser mellem sætningene. Nå har natten blitt dyb. Stilheden omslutter alt. Kanskje pusten din allerede er langsom. Kanskje hjertet slår roligere, end da denne rejsen begyndte. Det er godt. Bare fortsæt at hvile. Træk pusten forsigtigt ind. Pust roligt ud. Igen. Ind. Ud. Mens kroppen hviler, kan sjælen fylde sig med taknemmelighed. Ikke fordi livet altid er enkelt, men fordi Gud altid er god. Salme 103 minder os om noget vakkert. At Guds kærlighed aldrig bliver mindre. At hans nåde aldrig tager slut. At hans barmhjertighed er ny hver eneste morgen. Lad hjertet viske stille. Pris Herren. Ikke som en pligt, men som et suk og fred. Som et smil i mørket. Som en rolig tak. Pris Herren, min sjæl. Og glem aldrig, hvor god han har været mod dig. Tænk et øjeblik på alle gangene Gud har båret dig. Selv de gangene du ikke lader mærke til det. De stille miraklene. Den uventede styrken. Den uforklarlige freden. De små øjeblikkene af håb. Han har været der. Hele tiden. Forestil dig den første morgensolen etter en lang nat. Lyset kommer sagte. Mygt. Uden hastværk. Det jager ikke mørket bort med kraft. Det fylder bare verden med lys. Slik arbejder også Guds kærlighed. Rolig. Varsomt. Trofast. Han kender dine svagheder. Og alligevel møder han dig med noget. Han kender dine fejl. Og alligevel vender han sig imod dig med kærlighed. Han kender dine tårer. Og han samler hver eneste en. Ingen af dem er glemt. Træk pusten ind. Pust ud. Lad skuldrene blive endnu tyngre. Lad hænderne hvile helt. Lad tankene flytte bort. Gud ser ikke bare den du var. Han ser den du bliver. Han former dig. Dag for dag. Med tålmodighed. Med omsorg. Med kærlighed. Som en far løfter et barn, når det falder. Slik løfter Herren sine barn. Ikke med harde ord, men med åbne armer. Du trænger ikke være red for at komme til ham. Han kender dig allerede, og han ønsker dig velkommen. Forestil dig, at du står på en høj klippe. Foran dig åbner havet sig. Månen lagrer et langt bånd af lys over vandet. Luften er stille. Alt puster fred. Jesus står ved siden af dig. Han ser ud over horisonten. Så vender han sig mod dig med et varmt smil og siger: Min nåde er nok for dig. Lad ordene blive værende. Min nåde er nok. Ikke bare i dag. Ikke bare i nat. Men altid. Når du føler dig svag, er hans styrke nok. Når du føler dig urolig, er hans fred nok. Når du føler dig alene, er hans nærvær nok. Kanskje søvnen allerede har begyndt at omslutte dig. Hvis øjnene dine bliver tyngre, er det helt i orden. Du trænger ikke holde fast i hvert ord. Lad stemmen blive som en rolig elv, som flytter videre, mens du hviler. Pust ind. Pust ud. Lad hjertet fyldes af disse enkle sandhederne. Gud er god. Gud er trofast. Gud er nær. Hans kærlighed varer evig. Som himlen er høj over jorden. Slik er hans kærlighed. Den kan ikke måles. Den tager aldrig slut. Den forlader dig aldrig. Natten fortsætter stille. Pianoet spiller mygt. Verden hviler. Og Herren våger fortsat. Du er tryg. Du er elsket. Du er bevaret. Lad disse ordene følge dig ind i søvnen. Som en varm hånd. Som et stille lys. Som en fredfuld bøn. Lang pause på omtrent 30 sekunder. Kun pianoet høres. Om et øjeblik skal vi lytte til visdomsord, som har vejledet mennesker gennem generationer.
Ord, som minder os om at stole på Herren med hele vort hjerte. Ordsprogene kapitel 3. Cirka 1:00 til 25:00. Det rolige pianoet fortsätter nästan umärkligt. En svag nattbris och lyden av blader som beväger sig långsamt fyller stillheten. Stillheten är djup nu. Natten vilar. Och kroppen din har nästan gitt helt slipp. Träck pusten roligt in. Pust sakta ut. Ikke skynd dig. Det findes ingen hast. Bare fred. Bare hvile. Genom hele denne rejsen har Guds ord fulgt dig. Som en stille hånd. Som et varmt lys. Som en hyrde, som leder flokken hjem. Nu lader vi hjertet hvile i visdommen fra ordsprogene. Ord, som har blitt visket gennem generationer. Ord, som fortsat bringer fred. Stol på Herren af hele dit hjerte. Lad de ordene få hvile i dig. Ikke bare i tankene, men dybt. Helt ind i hjertet. Du trænger ikke forstå alt. Du trænger ikke kende hele vejen. Du trænger ikke vide, hvad morgendagen bringer. Gud ved. Og det er nok. Forestil dig en lang sti. Den slynger sig roligt gennem en skov. Måneskinnet falder mygt mellem træerne. Hvert steg er stille. Fredfuldt. Du går ikke alene. Jesus går ved siden af dig. Hans skridt er rolige. Hans nærvær fylder luften med tryghed. Ingen ord er nødvendige. Bare vidsheden om, at han er der. Nogle gange ønsker vi at forstå alt. Hvorfor ting sker. Hvorfor vejen bliver vanskelig. Hvorfor svarene lader vente på sig. Men Herren inviterer os til noget andet. Til tillid. Ikke fordi vi ser hele vejen. Men fordi han gør det. Pust ind. Pust ud. Lad hjertet slippe behovet for kontrol. Lad sindet få hvile. Lad Gud være Gud. Han leder med kærlighed. Altid. Kend ham på alle dine vejer. Og han skal vise dig den rette stien. Kanskje ikke med en gang. Kanskje ikke slik du forventer. Men altid med visdom. Altid med kærlighed. Tænk på en liten bæk. Den haster aldrig. Den kæmper aldrig mod steinene. Den finder bare vejen. Stille. Tålmodig. Trofast. Slik leder Gud også livet dit. Rolig. Steg for steg. Dag for dag. Du trænger ikke frygte det ukendte. For Herren går allerede foran dig. Han ser morgendagen. Han ser næste uge. Han ser hele livet dit. Og hans hånd slipper dig aldrig. Træk pusten dybt ind. Pust roligt ud. Hvis en bekymring fortsat findes i hjertet, lag den forsigtigt i Herrens hænder. Ingen byrde er for tung. Ingen bøn er for liten. Ingen tårer går ubemærket. Gud kender dig. Han elsker dig. Han bærer dig. Lad disse enkle ordene synke ind. Jeg er tryg. Gud er nær. Hans fred fylder hjertet mit. Hans kærlighed omgiver mig. Hans lys leder mig. Lad stemmen blive som en rolig elv. Lad ordene flytte forbi. Uden at du trænger at holde fast ved dem. Bare hvil. Kanskje øjnene dine allerede er tunge. Kanskje søvnen har begyndt at komme. Det er godt. Lad kroppen følge den. Ind. Ud. Ind. Ud. Herren passer på dig. Mens du sover. Mens natten går. Mens en ny dag langsomt nærmer sig. Han er trofast. I kvæld. I nat. Og for altid. Lad den sidste tanken før søvnen være enkel. Jeg hviler i Guds fred. Jeg er tryg. Jeg er elsket. Jeg er hjemme hos Herren. Lang stilhed. Kun piano og nattens rolige lyder høres i omtrent 40 sekunder. Nå. Genstår bare en sidste del af denne rejsen. En rolig fredsbøn. En velsignelse over natten. Og en stille afsked, før søvnen får omsluttet dig helt.
cirka et 25:00 til et 30:00. Det rolige pianoet fortsætter svært lavt. En næsten umærkelig lyd af en svag natvind fylder baggrunden. Stemmen bliver endda roligere. Nå, er denne rejsen snart ved vejs ende. Du har vandret gennem Guds ord, gennem fred, gennem håb, gennem stilhed. Og nu kan du bare hvile. Træk pusten roligt ind, og pust langsomt ud. Ind, ud. Lad kroppen blive helt tung. Lad hjertet blive helt stille. Lad tankerne få lov til at hvile. Du trænger ikke længere følge stemmen. Du trænger ikke længere holde fast i ordene. Lad dem flytte forbi, som en stille elv, gennem natten. Må Herrens fred omslutte dig, som et varmt tæppe, som et mildt lys, som en tryg favn. Må han vogte hjemmet dit denne natten. Må han fylde rummet med sin fred. Må hans kærlighed hvile over dig. Hvis hjertet dit fortsat bærer noget tungt, så lag det i Herrens hænder. Han er stærk nok. Han er trofast nok. Han er kærlighed. Du trænger ikke bære byrdene alene. Gud bærer dem for dig. Pust ind. Hans fred. Pust ud. Al uro. Ind. Ud. Forestil dig nu, at du hviler ved bredden af en stille indsø. Vandet ligger helt roligt. Månen spejler sig i overfladen. Stjernene glitrer over dig. Ingen vind. Ingen støj. Bare fred. Jesus sitter ved siden af dig. Han smiler. Ikke fordi alt i livet er enkelt, men fordi han ved, at du er tryg hos ham. Han lægger hånden varsomt på skulderen din, og med en stemme fyldt af kærlighed siger han, jeg er med dig. Ikke bare i kvæld. Ikke bare i morgen. Men alle dage. Lad de ordene få hvile i hjertet dit. Du er aldrig alene. Du er altid set. Du er altid elsket. Du er altid bevaret. Må Herren velsigne dig og bevare dig. Må han lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Må han vende sit ansigt mod dig og give dig fred. Den fred, som ikke kan købes. Den fred, som ikke forsvinder. Den fred, som kommer fra Gud alene. Lad pusten blive endda roligere. Ind. Ud. Ind. Ud. Hvis søvnen allerede har kommet, så lad den bære dig videre. Hvis du fortsat er vågen, så vidt, at Herren fortsat våger. Han bliver aldrig træt. Han sovner aldrig. Hans kærlighed for dig tager aldrig slut. Natten er stille. Verden hviler. Og overalt lyser Guds trofasthed. Tak, Herre, for denne dagen. Tak for din kærlighed. Tak for dit nærvær. Tak for din fred. Lad denne natten blive fyldt af hvile. Lad morgendagen begynde med nyt håb. Lad hjertet vågne med taknemmelighed. Og indtil den nye dagen gryer, må du sove trygt under den højestes omsorg. God nat. Sov godt. Hvil i Guds kærlighed. Hvil i hans fred. Hvil i hans nærvær. Amen.